sig om procent og økonomi. Og ja, jeg vil snakke lidt om begreberne. Ja, og lønindkomst, det er de penge, du tjener for dit arbejde. Og renteindtægter, det er hvis du har nogle penge i banken, så får du nogle renter på dem. Og lejeindtægter, det er fordi den her person, vi nu har, han lejer sit sommerhus ud, så han tjener nogle penge der. Og så er børnebidrag, der tjener han så ikke nogen penge. Men det er hvis han er en kone, og de er skilt, og han så har barnet, så skal konen så betale til ham. Og så befordring, det er penge, du betaler for at køre bil og sådan noget. Og de første 25 km, de er gratis, men når du så går over, så betaler du så mere, og så går over det næste, så betaler du endnu mere. Ja. Og faglig konsekvens, det er hvis du er del af en fagforening, så betaler du nogle penge der. Og renteudgifter, det er hvis du har taget et lån til noget køb, så betaler du så af på det. Og børnebidrag, det er fordi vores person han er skilt, og konen har så barnet, og han betaler så penge til konen, fordi hun har barnet. Ja, jeg skal sortere det her. Og personlig indkomst, det er bruttoløn, det er fordi det er før skat. Og det er alle dine indkomster samlet sum. Så er der samlet fradrag, det er alle dine fradrag samlet, og de er skattefrie. Og for at finde din skattepligtige indkomst, så tager du din personlige indkomst, minus fradrag og minus 1900 euro, og så finder du din samlede indkomst. Og så er der indkomstskat, det er i det her land er det 34%, altså skat er 34%, og det skal man så trække fra skattepligtig indkomst. Og så har du så din nettoløn, som er løn efter skat. No. Yes, opgave 2. Der står i opgave 2, vi skal finde ud af, hvor meget Vicente denne gang betaler i indkomstskat. Og det gør vi ved at finde ud af den personlige skat, altså bruttoløn. Der tager vi samlet fradrag og de 1900 euro, det minuser vi fra hans personlige indkomst. Det giver så den skattepligtige indkomst, og det er så den indkomst, der skal betales skat af. Og siden skatten er på 34%, så ganger vi den skattepligtige indkomst med 0,34, og det giver så vores indkomstskat. Opgave B siger så, forklar, hvem gør størst betydning for, at skatteprocenten sættes op til 36%. Okay. André, han tjener 46.000 euro om året. Vicente tjener 170.000 euro om året. Og 34% af 170.000 er jo så meget mere end 34% af 46.000. Så i realiteten skal Vicente betale mere i skat, men de betaler lige meget af deres beløb, begge to. Stop. Goddag. Vi er så nået til opgave 3. Opgave 3 siger, hvor meget kommer André til at betale indkomstskat i Nordvestland. Så vi ved, at André han er flyttet til Nordvestland, og vi ved, at kommuneskatten der, hvor André bor, det vil sige, det er kommunen, han bor i, der betaler man 31% i kommuneskat. Og så hvis man har en årlig løn på 5.000 euro cirka, skal man betale bundskat. Har man en løn på 34.000 cirka, så skal man betale mellemskat. Og har du en årlig løn på 42.000, så skal du betale topskat. Og i det tilfælde tjener André 46.000, så han skal betale topskat. Det vil sige kommuneskatten, som er 31%, plus topskatten, som så er 15%, og det giver så 46%. Det vil sige, at det er samme princip her. For at finde ud af, hvor meget man skal betale i indkomstskat, så siger vi personlig indkomst, vi har samme fradrag, og så minuser vi så ikke 1900 euro, fordi i det her land Nordvestland får man ikke de første 1900 euro skattefri. Når vi så har minuseret fradragene for personlig indkomst, så får vi skatteindkomsten, og så ganger vi skattepligtig indkomst med 0,46, fordi at skatten i Nordvestland er på 46%. Og det giver så hans indkomst. Og indkomsten i det her land er så tydeligvis større for ham, eller hans indkomstskat er tydeligvis større, fordi at han betaler mere i skat, eller procenttallet er højere. Og Vicenta, hun betaler også topskat, og hun betaler også kommuneskat, så hun skal også betale 46%, så det er præcis samme princip, man siger fradrag minus personlig skat, det giver skattepligtige gange 46%,
Det giver så indkomstskat. Og så står det i opgave C, begrund i hvilket land André og Vicente betaler mindst skat i. Og det er jo så tydeligvis i Skatanien, fordi at der skal de kun betale 34% i skat. Og i Nordvestlandet skal de betale 46% i skat.